Jamen, den her dag, det er jo den årlige familiefest for alle i familien marketing. Og det der med, at man kan tale samme sprog, og det faktisk er mennesker, der forstår, hvad man siger og sådan noget, det synes jeg er noget af det vigtige for mig at komme hen og få noget mere inspiration og så videre. Det er rigtig fint. Det jeg ser mest frem til i løbet af dagen, det er faktisk de her anti-corporate fortællinger, altså hvor det er ærlige fortællinger om historier på godt og ondt fra forskellige e-handelsvirksomheder. Det er ikke fordi man skal sidde og mæske sig i andres uheldigheder og sådan noget, men det er simpelthen fordi man lærer også noget af, at jamen, de er sgu ligesom os. Altså, det er ikke bare solstrålehistorie, der er ting man kan lære af de ting som de oplever, som vi kan tage med på vores rejse. Det synes jeg er mega fedt. Jamen, det jeg har fået ud af dagen, det er faktisk at den ærlighed, der er ved en fortælling, som Moonboon lige har fortalt om. Jeg synes, det er... Altså, man sidder bare helt stille og lytter, fordi det er så ærligt, og det er ikke en rosenrød fortælling, der bare viser, at det går fra 0 til 700 milliarder kroner på ingen tid, og alt var bare super nemt, og vi gjorde alt det rigtige undervejs. Men at det er faktisk en rejse, og at der kommer nogle hug, nogle slag på et tidspunkt. Det synes jeg, det er det, jeg har fundet ud af det indtil videre i hvert fald. Altså, jeg vil virkelig gerne anbefale e-handelsdagen, fordi man kommer ud og snakker med nogen, der har det samme sprog som en selv. Det kan være, at de taler nogle dialekter. Det kan være, at der er nogen, der er mere fokuseret på Google Ads eller SEO eller andet. Men for mig at se, der er det bare dialekter af det samme marketingsprog. Og man kan godt føle sig måske, måske isoleret i en virksomhed, hvor man sidder med e-handel og skal have alle med på det her. Så endelig komme ud og snakke med nogle folk, og møde nogle nye mennesker, og snakke med nogen, høre hvordan deres historie er. Jeg kan ikke huske, om der er en enkelt, jeg har smuttet, men jeg mener, jeg har været med i andre gange faktisk. Så det, der gør, at jeg kommer igen, det er faktisk, at det er lige så meget mit netværk. Og det er også det med, at jeg kommer tilbage på en tur med masser af inspiration og motivation, og en lyst til at, hey, nu tager vi fandme lige et ryg mere. Og så det med at møde andre mennesker. Jeg har sådan et mål med, at jeg skal altid snakke med mindst 2 mennesker, jeg ikke kender på forhånd. Og det er ikke bare noget med lige i toiletkøen lige sige, det er vist din tur. Altså tale med andre mennesker, møde andre mennesker og høre deres historie.